Dansk vandteknologi var sidste år, eller var i 2009 i en størrelsesorden 12 milliarder kroner. Sidste år var det steget til 15,9 milliarder kroner. I en meget, meget større skala end en enkelt flaske skal man i den amerikanske stat Texas til at omdanne spildevand til drikkevand. Og her er det firmaet Sunstone Water Group, der står for det. Det er egentlig meget simpelt. Der er boret 2 huller. Vand ind, vand ud. Det er plug and play, som vi siger. På den anden side en anelse mere kompliceret. Det er jo meget kompakt, som I kan se. Der er ikke så god plads. Men plads nok til en labyrint af kulfiltre, kemi, rør og pumper fra blandt andet Danfoss, Grundfos og AVK. Et samlesæt, der renser spildevand til drikkevand. Vi prøver at skal ligefrem hælde lidt i, for at illustrere det. Demonstrationsmodel med cola. Så er det bare at vente, men ikke for længe. Verden er tørstig. Den kan ende i England, Ungarn eller Filippinerne. Og så må vi se, hvem der kommer først. I Singapore er 15% af drikkevandet renset spildevand. De gør det i Berlin, og i går blev Sune Neve kontaktet fra Ungarn. Hvor er renseanlægget? Det plejer vel let at finde. I Texas er de allerede i gang med Sunstones system. Her kobles det direkte på byens spildevandsanlæg. Det er et af de tørreste steder i USA, og de har store problemer med at få drikkevand nok i det område der. Mindre end et minut. Maskineriet har talt. Vi har noget teknologi, som er unikt i forhold til verdensmarkedet, og vi har noget viden, som er ganske unikt i forhold til verden også. Så perspektiverne for dansk vandteknologi er rigtig høje ude i den her retning. En enkelt container kan levere drikkevand, svarende til 5.000 menneskers daglige behov.